Jeg hedder Rasmus Balstrøm. Jeg er graffitimaler og art director og koncepttegner. Vi har lavet en del vilde projekter for tiden, men det største væg i Europa, eller længste væg i Europa, har vi lige malet ude i Sydhavnen, evolutionsvæggen, som var en homage til den gamle Wall of Fame ude i Sydhavnen. Så den betød rigtig meget for alle os graffitimalere. Og nu har vi lavet en væg, der er tre gange så lang som den gamle, med de gamle malere derfra. Og Flygger og Coop var sponsorer. Det var et ret stort projekt med stor finansiering, så det var et fedt projekt. Jeg vil sige, om jeg oplever, at folk ikke anerkender min kunst som kunst, det var det meget starten, da jeg var yngre, og dengang graffiti var meget ulovligt præget. Nu er Instagram kommet og Facebook, og nu er det blevet helt legitimt at lægge ulovligt toggraffiti op på sociale medier og sige, det er mig, der laver det. Altså der er sket en kæmpe skred. Så jeg vil sige, jeg har oplevet det meget, at folk ikke kendte det kunst, men nu oplever jeg på den anden side også, at folk hiver det op på en pedestal og kalder det kunst super hurtigt. Det er også det har været ret sjovt at stå og se på fra sidelinjen, ikke? Og heldigvis for mig er det nu anerkendt over hele verden, heldigvis. Og København skal nok, og Danmark skal nok følge efter. Det er jeg sikker på.